Har du et produkt, en service eller et budskab, der skal promoveres smukt og let forståeligt? En explainer-video, altså en forklarende video, er en fremragende måde at gøre dette på. Her er, hvordan vi producerer vores explainer-videoer hos WebDwarf. Først og fremmest lægger vi meget kreativ tænkning og indsats i hver explainer-video, vi laver. Når du sender os et groft storyboard, gør vi vores bedste for at undersøge dit produkt eller service, for at forstå fuldt ud, hvilken historie der skal fortælles, så vi kan foreslå de bedste løsninger til hver scene. Derefter håndtegner vi et storyboard, der indeholder alle vores foreslåede scener med den mest flydende overgang muligt. Før vi animerer og giver storyboardet liv, omdanner vi det håndtegnede storyboard til grafiske scener, så klienten får en komplet forståelse af, hvordan hele designet vil se ud. Vi producerer også speaken til videoen, baseret på den stemme, du har valgt fra de mange speakere, vi samarbejder med. Når designet er godkendt, sætter vi strøm til storyboardet, og alt bliver levende. Og fortvivl ikke, hvis der skal foretages ændringer til storyboard, eller når hele videoen er klar, tager vi også hånd om dette, indtil du er tilfreds. Kom i kontakt med os, hvis du vil drøfte, hvordan vi kan gøre din besked eller produkt let at forstå.